Ja, så er det omsider lykkedes mig at få disse frø til at spire, som jeg hentede på Malta i januar måned. Planten er jo sådan en sjov en, den ligner en lille smule en bregne, men det er selvfølgelig ikke en bregne. Det skulle nok hedde noget med jacaranda eller sådan noget lignende, men jeg udtalte det muligvis forkert. Det er ikke så væsentligt. Det væsentlige er, at da jeg kom hjem fra Malta, lagde jeg dem i en urtepotte, som stod indendørs, det vil sige 22 grader Celsius. Og der gik 2,5 måneder før en enkelt allernådigst spirede. Så det var jo meget lige sådan, man sådan skulle gøre. Så lagde jeg dem ned i en varmekasse, hvor temperaturen er 25 grader. Og så skete der noget. Så væltede de pludselig frem. Så de sølle 3 grader betyder altså meget. Men som I kan se i starten, ligner den så mange andre planter. Forstå på den måde. Den har 2 kimblade. Og den jobbe kan kun leve i teorien næsten være en agurk. Næsten da. Eller så meget andet. Efter cirka en måneds tid, så begynder den at få de der meget smukke, bregnelignende blade. Det minder meget om den der Sensiva mimosa, men det er ikke den, fordi hvis man rører bladene, så sker der intet. Den reagerer overhovedet ikke fysisk på det. Men der er en anden lille sjov ting ved bladene, og det er, at om aftenen, når solen begynder at gå ned, så lukker de sig fuldstændig sammen. Så hvis man skal filme dem, så skal det være dagslys. Der går som sagt cirka et måneds tid, før de får den her karakteristiske blade. Efter yderligere cirka 2 måneder, så begynder den faktisk at blive en rigtig flot plante. Det er, at den skyder til alle sider, men den har stadigvæk en hovedstamme. Men det næste, den så finder på at gøre, det er så at lave grene. Nu er vi så oppe på en 3-4 måneder siden spiringstidspunktet. Jeg synes bare, at den er enormt flot. Den er ikke svær at passe, men man skal selvfølgelig bare lade være med at overvande den. Ja, så er det cirka et halvt år siden frøene egentlig blev spiret, eller frøene blev sået. Og alle mine nuværende planter, det er faktisk i princippet af samme kuld. Men der var stor forskel på, hvornår de spirede. Den her helt til højre, altså den største og den flotteste, jeg har. Det er altså, hvordan den nu begynder at lave sidegrene. Jeg er spændt på at se, hvor stor og flot jeg kan gøre den her i Danmark. Men som sagt, man kan finde frøene mange steder sydpå, og udseendet er meget karakteristisk, så man kan ikke tage fejl af den. Så man tager bare nogle af de der bælge med hjem, som ligner brune ærtebælge, og så sår man den simpelthen bare gerne ved 25 grader. Så skulle resten gerne give sig selv. God fornøjelse, hvis nogen har lyst.